Jeg arbejder på treholdsskift. Det er stresset i sig selv med treholdsskift. Samfundet stiller større krav til os end nogensinde. Det gør i hvert fald for os, og det tror jeg for mange mennesker, at man skal et eller andet, hvor man også kan være sig selv. Godmorgen. Velkommen til det 11. Mobertræf. Det foregår som sædvanligt Kristi Himmelfartsdagene, og det foregår i år 89 i Guldborgsund. Vi starter dog med at sejle op og se Femø. Og vinden er frisk, måske en snært lidt over, så vi får en frisk sejltur derop. Så jeg vil bede om at gøre klar til en god tur deroppe af. Det vil meget at sige, at vi skal have læssebådene tungt agter i. Der er cirka 10 sømil deroppe, og med der stadig tempo regner jeg med, at vi skal være en 5 kvarter til 1,5 time om at sejle op på grund af vinden. Det var det hele. Klokken er nu 10, og jeg ønsker jer alle sammen et rigtig godt træf. Frøken. Ja, vi er nede, frøken. Kom. Ligger du i feltet? Nej, det gør jeg ikke. Jeg ligger faktisk verdens sidste i feltet. Okay. Stormfalken, kom ind. Stormfalken, er du her? En mopa er en lille, kompakt, tæt bygget storebæltsfærge på 17 fod, som er komprimeret med al mulig sikkerhed, luksus, overflødig luksus. Det er et overflødighedshorn af luksus. Oprindeligt var det jo hovedsageligt en båd til jagtformål. Og jagt, det er i sagens natur noget, man helst vil udøve, når man er alene. Og opleve alting på sine sanser. Men vi havde også brug for, at vi kunne mødes, uden at være konkurrenter. Og derfor er det, vi har lagt træffet efter jagtsæsonen. Fordi nu kan vi være fælles om et eller andet, uden at vi oplever hinanden som konkurrenter. Mopaisme, det er et ægte dansk fænomen. Og så er det så blevet til en livsstil i dag. Det er faktisk blevet til dem, der kører Harley Davidson. Det er en livsstil. Og det er også en livsstil. Ja, vi lever i et beskyttet samfund jo, og alle tager hensyn til hinanden. Og hvis du går over hovedgaden, der er ingen... Du kan lukke øjnene og gå over. Der er ikke én, der kører dig ned. Men når du er derude på det åbne,
så har du kun dig selv og, hvad skal vi sige, dine instinkter og din lærdom og hænge hatten på. Du er dig selv. Du er din egen herre. Du træffer dine egne afgørelser. Og du laver delvis dine egne love derude. Der er nogle søvejsregler, du skal overholde, og nogle sikkerhedsregler der. Og så er der ellers din egen herre. At der er jo en frihed på vandet, som man ikke har på landjorden. Det er helt givet. Og det, at man ligesom kan sejle derhen, hvor der er rart at være. Man er ikke afhængig af vejene jo. Og selvfølgelig kan man ikke sejle over det hele, men Mopa, man kan jo sejle ind til 20-30 cm vand. Det vil sige, at der er faktisk ikke nogen steder, man ikke kan komme. Og derfor har man jo en frihed, som ingen andre har. Vi har årligt, hvor vi mødes, Kristi Himmelfartsdagen, hvor vi mødes med mange andre Mopa-sejlere, hvor vi får nogle hyggelige sludder, vi fisker sammen, og vi får set hver især, hvad man kan finde på af smarte ting, når man nu skal indrette sig lille båd og skal bo og være i sin lille båd, som det nu er her. Og det i sig selv ser vi meget frem til. Der er, selvom vi nu har oplevet det flere gange, mange spændende ting i forbindelse med sejladsen, når vi sætter i gang den første dag. Jeg har lige ved at sige, torden er afsted alle sammen derude af. Det giver mig lidt tanker tilbage til den smule, jeg har kørt motorcykel. Vinan, det er delfinen, kom. Måske pas på de sildegarn, hvis det står inde endnu. Det, at vi glemmer, det er, at vi har jo en kyststrækning så lang. Lange kyststrækninger, der er mange steder er fuldstændig uopdaget. Masser af øer, selvfølgelig er der øer, hvor vi ikke kan komme ind på i rugetiden og sådan noget, men der er masser af steder, hvor der faktisk ikke har været ret mange mennesker før. Du kan komme alle steder, og det er op til dig selv at søge udfordringen. Jeg mener, der er masser af mennesker, som sidder inde i København i en eller anden betonlejlighed, ikke sandt? Og ja, de kan tage i Fælleparken, og de kan tage ud og se, når de cykler København rundt og sådan noget. Men jeg tager ud i naturen, fjorde og vige, og oplever den på en helt anden måde. Oplever helt andre mennesker. Afstressede mennesker. Herude, der er du fuldstændig dig selv. Der har du hverken radio eller noget, men det kan jeg godt lide ved det, ikke? At der slet ikke er noget. Jeg hørte i går, da vi kom, at der var en, der havde fået en biltelefon i, ikke? Og jeg råbte over til ham, tag for helvede strikken i havet øjeblikket, ikke? Så var der fred og ro, ikke? Jeg synes, det må være frygteligt, at man skal hænge i en snor hver eneste dag, ikke? Og så kommer man ud, så kan man fuldstændig slappe af. Gå lange ture på stranden, ikke? Det er altid. Jeg føler mig som Robinson Crusoe, som sagt igen, når du stiger i land på sådan en lille ø. Der. Hvor har der været mennesker derfor, ikke? Det er også altså, man kan gå tilbage i fortiden, stene eller mennesker osv. Man gør så mange mærkelige tanker. Jeg spekulerer meget over det. Noget, som jeg ikke har tid til i hverdagen. Min kone tager ikke med, men sønnen tager med hver eneste gang, og hunden. Og de er fast inventar, ligesom jeg er. Så hun kan ikke tåle at se, at vi rører for kraftigt rundt i en kop, der uden hun bliver søsyg. Så hun bliver hjemme, og så tager vi ud. Så det... Men sådan er det jo. Der er jo mange mennesker, der både dyrker karate og brydning og sådan noget. Konen kan jo ikke komme med til det hele. Det er jo ikke lovligt. Jo heller ikke boksning og kvinder med, så man bliver jo ligesom nødt til at adskille dem, ikke? Og da man så er friluftmennesker og naturmennesker, så kan konen jo nemt slappe af derhjemme. Jo. Fordi hun ved jo, der er hverken elsker eller noget, eller værtshus.
Det værtshus, det er et flydende værtshus. Det er det her, vi selv sejler rundt i, ikke? For vi tager selv varerne med, ikke? Der kommer hverken kvinder eller noget med, så det er altid. Men der er der kvinder med, og der er der nogle friske nogen imellem og lever sådan et bohemeliv, ikke? Og det er da sjovt. Hvad har vi? Rullespids og hamburg og filet. Har du dåseåbneren? Tak. En hamburg med mayonnaise. Mor, hvad er duldåser? Duldåser? Ja, hvad er det? Hvad for noget? Hvad er duldåser? Jeg sagde hamburg. Nej, du vil lige varme de der først. Altså, I er da tosset med jeres mayonnaise. Sådan vil det have en. Niels, jeg kan sgu ikke lukke nogen pande. Jeg er ude. Nej. Men hvad siger du? Du vil ikke have det. Kom hen. Ved du hvad, Frede? Så tror jeg alligevel, der bliver mad til hunden. Fornemt. Tak. Skal vi så lige? Fik nok? Ja, skal vi. Man kan sige det på mange måder med mopetræet. Den største forskel, det er, hvor skøre mopefolk er. For skøre det er de alle sammen. Det er jo nogle dejlige mennesker og en dejlig blanding af mennesker. Kommer fra alle samfundslag og fra alle dele af landet. Og det er jo sjovt, fordi alle snakker med alle, og alle hjælper alle. Der er en helt fantastisk stemning. Og man kan sige, at det ligner lystfiskermentaliteten. Det er virkelig sjovt. Men det er jo lidt med forskel, hvor meget der bliver fisket. Fordi det, der selvfølgelig er fælles for dem alle sammen, er jo, at de har en mopa. Men nogle er jægere, og nogle er fiskere, og ja, nogle bruger den som campingvogn, men ideen er jo den samme. Og der er det jo dejligt at se, at så mange har deres koner, kærester, børn og hunde. Det eneste, vi ikke har set endnu, jeg har ikke oplevet nogen, der har taget deres svigermor med endnu. Men det kommer også sammen os. Så tilspørger jeg dig, Peter Preben Sunekær. Vil du have Connie Ena Larsen, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Lige så tilspørger jeg dig, Connie Ena Larsen. Vil du have Peter Preben Sunekær, som hos dig står, til din ægte mand? Vil du elske og ære ham og leve med ham, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer? Som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad. Så giv hinanden hånd derpå. Vi kan ikke få dem væk nu. Vi klarer det. Fordi I tidligere har lovet og tilsagt hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu åbenbart bekræfte dette for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer nu at være ægtefolk, både for Gud og mennesker. Så er det her, man må kysse hinanden. Ja. Skal vi have dem på, før vi kysser? Det gør vi. Du giver fast på. Skal hun se her kysse?
har det da bare virkelig hyggeligt, når vi sådan sejler, ikke? Og man får nok været sammen på en anden måde, hvor der er ikke så mange ting, der forstyrrer en hele tiden. Man har mere tid til at være tæt sammen, ikke? Læse historie, måske spille nogle spil og sådan noget, ikke? Og så også bare det at ligesom se på naturen. Sådan, det kan jeg i hvert fald godt lide. Selvfølgelig kan det da godt nogle gange være ubehageligt at sejle, men som regel er det da dejligt, synes jeg. Vi har snakket om, at der kan blive et problem om nogle år, fordi så kan vi nok ikke være der alle sammen. Men det bliver nok ikke en større, flottere båd i hvert fald. Det ved jeg ikke, hvad det tror jeg ikke. Det er den stil, vi snakker om. Den får man ikke i en anden båd. Det tror jeg ikke på. Så ellers må vi have en til, hvis økonomien tillader det. Det kan jo også lade sig gøre. Det er den intimitet, man har nede i båden, der gør det dejligt. Det er ligesom en lille hule, man gemmer sig i. Og det tror jeg også, det er det, børnene godt kan lide. Man er helt tæt sammen. Giv os i dag vores daglige brød. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren, i evighed. Amen. Sov ikke. Bjarne fra Brande, det var Texas. Skal vi op i lavvandsbefag, eller hvad? Texas og Bjarne, vi skal lige bruge kanalen om et øjeblik. Så er situationen den, at det er blæst op. Vi har 15-18 sekundmeter med 20 i stødene. Vejret er for hårdt til, at vi vil sende så mange mennesker tilbage og op igennem Guldborgsund, så vi har besluttet at blive her for natten. I øjeblikket har vi en redningsaktion i gang. Vi har en båd med motorstop, cirka 4 sømil ude, og vi har 2 både i gang med at finde den. Ørn 140, har du nogen idé om, hvorfor du gik i stå med motoren? Ikke helt. Jeg tror, der har været noget med kølingen, fordi lige pludselig så gik den bare ned i omdrejninger, og så da vi kiggede, så blev den varme. Vi sejlede ikke så stærkt, så det skete efter. Hvor høje var bølgerne så, cirka? Ja, det ved jeg sgu egentlig ikke, men altså, vi var der væk imellem bølgetoppene, så noget skum var der på derude. De havde godt nok en mand i vandet, men det var ikke på grund af, at han ville hjem i en fart. Han holdt fast i noget tov og røg en tur i baljen, og han fryser nok godt deromme. Ja vel, så ved du hvad? Så tror jeg, at vi finder en gammel dansk og en kop kaffe på art. Kom lige og tøm dine støvler for vand, du. Der står nogle friske støvler heroppe. Gør det? Jeg har ikke fået dem af endnu, det havde jeg simpelthen ikke kræfter til. Nå. Jeg frøs sådan en lille smule. Nå. Men ved du hvad, der er nogle af de andre der sørger for, at båden kommer ind. Jeg var med denne gang. Er der nok til kaffen? Ja, lidt vand var der sgu da. Den er god nok. Nå, men jeg vil vandet, det er ikke så koldt, som jeg tror, det er. Nej. Det er først bagefter. Nå, det vil jeg sige, så kan vi godt tage ud og bade. Det kan I roligt, især her, der er ikke særlig koldt. Nå, okay. Ja, den var på 5-6 meter vand. Hvordan var bølgerne derude? Ja, der var i hvert fald 2 meter høje bølger, det er helt sikkert. 1,5-2 meter høje. Var det slemt at komme op i båden igen? Eller holdt du fast i båden? Jeg var oppe, før jeg røg i, synes jeg. Det var for koldt til at bade. Ja, det var sgu for koldt til at blive liggende, det er helt sikkert. Tak for. Jamen, hvorfor skulle du i vandet? Hvorfor skulle du i vandet? Jamen, han holdt fast i revet, ja. Og så båden den simpelthen hæver os fra hinanden, og jeg ved ikke, hvad fanden der skete, så blev jeg bare flået ud. Så vi blev presset fra hinanden, ja. Så vil han holde fast i toget, ja. Så bliver han bare smidt med ud, jo. Ja, det må holde. Okay, men det er voksne mennesker, I ved, hvordan I skal klare jer. Stille og roligt. Det gik. Sådan. Du havde ikke vesten på?
Jo. Nå, Jeg havde vist Ja. Ja, så var han sgu ikke kommet op igen. Og den anden, den måtte vi jo bruge til at vifte med på båden. Og det første, jeg fik øje på derude, det var åbenbart et garn. Jeg troede ellers, jeg havde, men det var efter den kompasretning, I sagde, ikke? Ja. Når I ligger længere En smule mere øst. Ja, øst på, ikke også? Så kan I godt få den samme position så godt som ind til... Ja, det er nemt. Det er jo utroligt svært ligesom at pejle den ind, også når båden går frem og tilbage. Det er lige skal helst have 2 punkter at pejle over, ikke? Nå, lige så snart den var oppe og kørte lige, så kunne man se kirketårnet heroppe. Ja. Og der men da I begyndte at snakke om de der sejlbåde, I kunne se derude, så var jeg godt klar over, at så skulle jeg længere øst på. Ja. Til træffet i år, der er, hvor vi har talt det op til 80 både. Ja, 80 både. Og det giver cirka jeg tror, 190-250 mennesker. Vi regner med 2,5 per båd i snit. Og så har vi 3 hunde. Og ved velopdragende. Velopdragende. Ja, det må vi ikke sige. Ja. De har været i snor det meste af tiden. Ja. Så har vi jo haft et ræs, som, ja, hvad var der børn der? Par 30? Ja, der skal nok have været en 30. Par 30 børn, der var unge nok til at føle sig til, at de ville deltage i en orienteringsløb for at vinde nogle lakridser. Og hvor har vi også fået meget sol. Ja. Og der kan du huske, hvor dybt imponeret vi blev over, at vi bagefter kunne rapportere, at vi havde fundet 4 stykker flødekaramelpapir, og faktisk intet andet, da vi gik Femø igennem efter at have været der. Jeg er imponeret. For 10 år siden var det ikke sådan. Og spise ikke mere det sidste af her. Nej. Ja, masser med det. Det koster en 600 kroner. Det var dit storebror, det kan jeg godt sige dig. Så var jeg lige klar. Det er helt nu ved du, hvad jeg lukker øjnene til snorten. På de billige pladser. Det er nu, inden for de næste 10 minutter, vi skal beslutte os til, hvorhen vi ønsker at møde hinanden til næste år. Poul, du sagde Smålandsfarvand. Dig vil jeg bede dig om at stille dig der på det hjørne, op på græsset. Det er dig, der siger Smålandsfarvandet. Så må du tale for din sag. Så må du tale for din sag. Og så går vi andre rundt og hører på, hvad de forskellige har at sige. Eren sund og alt sund. Så må du fandme godt fortælle lidt, jo. Vi var der for, jeg tror det var 8 eller 10 år siden, og vi havde den pragtfuldste mopedtur, jeg nogensinde kan huske at være med på i de der 8 eller 9 år, jeg har været med. Hvorhen? I Roskilde-tur. Og der er en dejlig domkirke. Vi kommer derned om. Vi har været 3 gange i Smålandsfarvandet. Hvad skal vi der? Nej, der har vi ikke været. Nej, det har vi ikke været. Vi har været 3 gange med Als. Hvad skal vi dernede efter? Ja. Så heller gå ind. Klar vi? Hey! Så er det godt, Niels. Vi er ikke bare hjemme på vejen, du taler til. Nu er ævlet og stridighederne slut. For Roskilde Fjord stemte 29 hoveder. Lysehoveder. Og de gjorde, hvad de kunne. Meget lyse. Men de blev alligevel trumfet ned af alt scoret. Med 49. Ja, John! Det der, det er dig, vi er eller ikke? Du sagde. Og de tæller børnene med os.
Den afstemning, den er ugyldig. I kunne bare have gjort Der er noget ved det. koner og børn og det hele med derovre. Det gælder ikke. I kunne bare have Det er gjort skipper. noget ved det hjemme i ægtesengen. Eller i enmandsengen. Den afstemning er totalt uskyldig. Ja. Lad os infiltrere det mindretal herovre. Godt. Så er vi tilbage til frilederne. Der skal den langt omkring nu. Ja, ja. Friheden starter jo i og med, at man selv vælger. Ja. For vi starter jo rent faktisk på jul, inde midt i landet. Motorcykelfolket, de har hjul under. De kører også alle steder, hvor de vil. De har også 2 hjul under deres frihed. Det har vi også. Vores den sejler vi bare på os.